den, og hvis det ikke kan lade sig gøre, så må du sparke til larm. Ikke? Hey, du gør ikke noget, de har bolden meget. Kom på det. Vi skal bare blive ved med at presse dem. Det ser godt ud. Ja. Super. Nu kan vi gå ud fra, Bjørn. Nu er det lidt nemmere. Signe, var det også? Ja, det er bare det.